Nu fa la. Mă vei fi la sunt cu ea. Ia. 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 Vi filmer. Og det der arrangement er lagt på sikker her på vores udtrækninger. Jeg har en tak.
kan høre alt, hvad vi siger. Hvis I ser det her, så var det, jeg bare sige, spillet en god kamp. Uanset om I vinder eller taber. Så I er alle sammen gode. Ja. Yeah. Og I skal være stolte af os selv. Vi kommer med på forsvaret af Anna-Lene Andersen, og det er den rene Anne-Lene. Har bikini? Har Thank you.
Nej, det må bare køre. Nu, så kigger vi til 400 mænd, så kan vi så snakke på. Hvor er højkaldermusikken lige i højkaldermusikken? Hvor er højkaldermusikken? Skal vi ikke dække den? Hvor er den hen? Jeg ved det ikke. Er den ikke så der, eller så der? Hvor er den hen? Det skal være den vej, som vi kan høre. Nu viser vi vores status. Til sidst i kampen, der vi face-review. Og det er... Nej, lad os lade, hvad det står. Status er, at det står 30-10. Kan man overhovedet se mig? Til værløse. Ja, jeg kan se det op. Sådan er det, tager jeg. Ej, jeg må jo ikke rykke på, hvordan den står sådan, men... Jeg vil lige, om den står ordentligt, det gør den. Så er vi i gang igen. Nej, vi skal ikke bytte allerede. Hvem starter med bolden? Jeg ved det. Spiller godt, piger. Thumbs up. Jeg må ikke gå, ja. Kan I lade se den her video? Hvad er det? Kan I lade se den her video? Ja, okay. Her, jeg skal have din telefon. Så skal jeg kæmpe på, vel? Hey, Tine, du har godt nok en score på det ene start. Han har scoret 4 point. 4 point er lige, hvad vi er foran. 14-10, men så kan han lige tilbage. Tænk på det, hva'? Nej, jeg skal ikke have min radio. Kan du ringe min radio? Nej, der er været gammel til. Du får det her stykke billede. For hvem? Ja, vi er klar med Katrima. Det gør vi for at tage udstykningen, kan vi lige komme. Ja, har du også kommet tilbage? Ja. Hvor er folk hen? Der er folkene. Like you. Hvem er det der? Yeah.
rigtigt. Og vi ser de bedste filmer, de nogensinde har haft. Yeah. Fejlbegået er nummer 11, Marina Gutti-Miller. Du har med kastemærket om kvindske, jeg har været tidligere. Men vi får bare udstilling for over 10. Jeg har også Johansson med Frida, der lige er kommet ind. Og så og det, den er det, der er nummer 13 og nummer 15. Eller Juliane, så hun hedder. Og Frida. Okay, okay, man godt det se. Det er Frida, Juliane, Tjern. Emma, Annemie, Emilie, Jeg tror, jeg Men det er bare fordi, jeg har... Jamen, jeg ved godt, jeg har problemer med hørelsen. Godt reddet, Selma. Virkelig godt reddet. Jamen, du ved godt, jeg snart skal have høreapparat. Det ved du godt, Selma. Nu skal jeg gå rundt med sådan nogle rigtig flotte her. Har man sådan en lillebror 4? 5? 8? Hvorfor er de så hurtige? Jeg synes ikke, det er særlig sjovt. Nå, de er her. Ej, det var din dum. Det var din meget godt. Vi skal virkelig lade filme med. Hvad er vi filmet 18 minutter, når du kan sige, at vi ruller ind på nu? Fordi at vi har filmet pauserne. Vi har filmet pauserne. Fordi vi er så dægtige! Kom så, jeg går til at rykke. Ej, Selma! Ej, nu kan jeg spille med de andre. Ej, vi tager på sko af. Ej, hvor er det hyggeligt, vi tager på sko af i stedet her. Yeah.
dumt. Dumt. Vi har ikke svaret. Skal vi bare sige til kameraet, hvad det gør det nu? Lad mig være, det må ikke til at ske, Selma. Jo, vi gør. Hver gang du så med mig, så vil jeg så sige det til jer. Hver gang du spurgte, så kan Nicoline gøre det. Selma, du handler også hurtigt. Du står der. Jeg tror helt klart, at jeg var bedst til højere. Ja, det er godt. Jo, så resten af tiden. Nej, men jo, når der er 7 minutter til, så skal vi bygge. Så har vi gjort til Skibby. Nej. Jeg fik, der lå 4 minutter. Yeah.
bare vi rigtig nok på 10 point. Send det til mig. Send det til mig. Jamen, jeg vinder på Carla. Jeg vil først sende til dig, hvis du vil filme nu. Kan den lige falde ned? Ja, det er sjovt.
Altså ikke fordi, at vi er meget sejre. Så her så har vi fået Rikke og Ida spille basket. Det er 100 Carl. Næste gang, man kan se Emily i aktion her på Søndagland, er søndag den 17. februar kl. 16.00, hvor vi tager ud til at blive vist. Allerede på onsdag den 30. januar kl. 19.00 kan man se Herne i aktion. Vi spiller Emmekamp mod Sævnskade. Det var kl. 19.00, og det var også den nye lørdag. Det var Laura, der skrev til mig. Det var ikke Birgitte. Ja, bikini er ligesom meget en pige. Vi snakker om bikini og hendes. Det bliver skiftet nummer 15. Yeah.
ich will mal gucken. Wir müssen aber noch ein bisschen kürzen, das Handy. Ja, Jennifer, Så skal vi stoppe den. Er der en tal? Jeg kan holde den stille. Prøv at holde den mod folk. Jeg holder den. Så skal du bare høre, hvad hun sagde i går. Det er en lang pause.
rigtig hårdt. Ham Karsten spiller lidt diskret. Det er rigtig hårdt, han er ude. Jeg er nødt til at gå ned med det.
Jeg synes, de står nummer 9, så er Thomas Rowe på banen, og de står nummer 6, Anna Maria Kuliandova. Defense! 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 Def
okay det der? Ja! Yeah.
Og jeg begynder at være lidt nummer 11 af den nye kvindsindsats, der er en fejl. Det vil jeg vise nummer 10 af din forhåbentlige for 3.
Yes, sir.
Thank you.
Thank you.